De giver koncert for 1200 franske fans. Je suis de vous présenter la vivante troupe danoise D.A.D. Vous ici au concert à Paris. Amusez-vous bien et bonne chance. Straight out of frame and bend out of shape. Nothing's real except the money that we make. Staring at the place where the two walls meet. You take a chair and have a seat. Well, I should see it as a brand new start. But I'm all Adam's apple and a fast and hard. Nerves and twist the nature. See, no drugs will do the work. And I'll tell you for free how it's not stopping me, because you won't believe what I believe when I'm alone. Bad face. I got to turn my head to the TV and unplug the phone. Bad face. Oui, c'est bon. Super, hein? Hvad var det specielt ved den der? Den kan se godt ud. Så kan den skinne sådan i lyset, ikke? Og så det sjove er jo, at det er jo en klassisk form, telecaster-formen her. Og men ham her, James, som bor her i det her sted, han har lavet den selv. Og laver selv de her kroppe her. Og han kan lave dem i alle mulige former. Så jeg tænkte at bestille en, der ligner en... Men det med at gå rundt og se på guitar, det er i stedet for at skrive postkort hjem til familien? Det er sådan også noget med at drive tiden, og det er jo ens fag, så man har jo en vis interesse i det. Og her i Paris, der er faktisk nogle forretninger med, som har nærmest antikke guitarer, som alle folk tager til London og New York og Los Angeles for at finde dem. Men her i Paris, der kan man faktisk finde dem til en billig penge. Og, så det er jo rart, så det vil jeg ikke sige til nogen, så jeg går rundt her i fred. Det bliver mellem os. Ja. Du forstår selv, at vi skulle tage herop, Jesper? Ja, der har man udsigten over byernes by. Jeg ved ikke, om det kommer ind på kameraet, men det er i hvert fald flot. Det er helt sikkert, og man føler sådan en fred, ikke? Og så er Gud heroppe i kirken bagved og sådan. Så det er dejligt. Og Sacré-Cœur. Nemlig. Hvis nu er vi ser Bad Crazy det som en sang om det vanvittige det er at turnere, så er det lidt svært at forlige sig med det, ikke altså, når vi står her. Jo, men jeg kan sige, at når man turnerer, så er det om at få brugt tiden på det, man er der for, ikke? Og det vil sige, at vi spiller faktisk hver dag med højst et par dage fri på sådan 3 uger. Ja. Så det er absolut et vanvid nogle gange. Ja. Man kan jo se allerede, at folk er begyndt at genkende jer. Ja, men vi får da... Det er jo dejligt. Det er jo kun dejligt. Ja. Klar. Men hvad, kan man sige noget specielt om Paris, altså de gange, I har været tidligere, og de forventninger, der er den her gang? Man kan sige det sådan, at vi har været nede og og nu tror jeg, vi skal høste lidt faktisk, fordi sidste gang, der var fyldt vi koncertsalen helt op, og nu er der solgt virkelig mange billetter, så det virkelig, der er hul igennem for D.A.D. her i Paris. Vi spillede jo en lidt provinsby her i går, der hedder Besançon. Og der kunne man også godt mærke, at der sang folk med fuldstændig, som var det derhjemme. Så det er virkelig, virkelig rart. Hvor længe bliver I så i Paris, når det her overstået? Ja, vi kører i morgen. Så kører vi ved 12-tiden. Så skal vi til Bruxelles og spille der. Okay. Nu har vi været
med kopper på guitar-restaurant her, nær sagt. Hvem er I andre, Stig? Hvad har du fået ud af det her i? Jeg har fundet en lille hundedækken til vores femte medlem, Torleif, som sidder derhjemme og er ved at forberede video. Så skal han have lidt frønsegoder. Ja. Det er en hund. Det er en hund, ja. Vel at mærke, ja. Jeg har en fransk bulldog, apropos. Så det vil passe perfekt med et hundedækken? Ja, det er afskyeligt. Men lad os tage et kig ud over. Ja. Over byen. Er der nogen af stederne, du kan udpege? Der ser lidt diset ud i dag. Ja, jeg tror heller ikke kameraet. Altså, Eiffeltårnet, det står derovre. Men det, man kan heller ikke sikkert se. Sikkert nok. Men vi står jo sådan set i det, der hedder Montmartre. Kig ud over det, der hedder Montmartre, jo. Det er... Montmartre, det er ikke en natklub i København. Det er en bydel i Paris. Og det er den her. Og det er et meget dejligt sted. Det emmer af atmosfære. D.A.D's turbus, og hvis vi lige kan få et vy ned over bordene her, så ser vi, at der er forskellige rekvisitter, som vi skal bruge, når vi rejser langt. Og så kom med her nedad. I det allerhemmeligste, så har vi trommeslæren i orkestret. Han ligger her. Nej. Det er en Stig. Det er Peter. Og som kommer med. Så er der. Her.
Vi har Jakob herinde. Der ligger han i sofaen. Så har vi hernede. Nedenunder. Der har vi Jesper. Ja. Han er vågen. Kommet på rette hylde hernede. Her ligger vi så og godter også, når vi bumler derudad. Der er, har autobahnen i Tyskland vundet første præmien for hvad skal man sige, de bedste sovebetingelser. Der kører det sådan mere eller mindre lige ud. Ja, i Schweiz. I Schweiz var det hårdt. Schweiz og Italien, ja. Der var det sådan lidt... Det var rough road. Ja. Så skal vi herned. Det hernede, det er vores gæsteværelse. Der ligger en af fedkoger. Ja. Goddag. Ej, Stig, det jeg tænker på, det er så turbussen det her, ikke? Det er det. Man skal ikke lide ret meget klaustrofobi, hva'? Det skal man ikke noget. Det er simpelthen noget med at klemme sig ind på hylden. Kan man sove, altså? Jeg mener, fordi her, der har vi allerede... Ja, det må jeg sige, det går faktisk okay. Det er bare et spørgsmål, om jeg er træt nok. Ja. Men altså, får man sovet, ikke? Fordi at drengene er der, der skal jo spilles kort, eller hvad sker der, nej? Nej, folk er faktisk meget loyale og holder tonen nede, så når der er nogen, der godt vil sove. Men når man kommer ud af bussen der 7-8 om morgenen til en hotel, så er som om man slet ikke sover, så er man simpelthen... Man er en kop kaffe på to ben. Man er mørbanket. Orkestret har vel eksisteret i 10 år eller sådan noget. Vi startede ud med denne trio først her, med Peter også her, lige kameraet med i, nemlig. Vi startede ud og spillede også tid før, at vi lukkede kopper med planen. De skulle lige øve sig lidt først, så var det okay. Vi tjekkede og bad ham, om han ikke ville være med. Han fik hele vores gage. Længere der er det vel... Ja, det er jo stadigvæk drengeløjer, ikke? Eller hvordan skal vi udtrykke det? Jo, altså der er stadigvæk en stor del dreng i det. Men, og det er også en drøm, som vi havde dengang, som er jo gået i opfyldelse nu. Så det har ligesom meget af de ambitioner fra dengang er blevet indfriet nu, så vi bliver nødt til at leve op til, hvad vi har ønsket os dengang. Så vi er ikke blevet ældre end 14, desværre. Hvornår følte I så, at nu kunne det blive til et eller andet, som var andet end bare det? Ja, altså, det er svært at sige, hvornår det ligesom skiftede. Da vi kom med i Trivial Pursuit, tror jeg, som et spørgsmål, ja. Det var et vendepunkt. Hvilken dansk gruppe startede med at spille country punk? Det var det, der var spørgsmålet. Det var ikke noget, I holdt op, altså. Nej. Jamen, der har været sådan nogle forskellige ting, som man må sige, milepæle, ikke? Der har været udgivet plade, ikke? Første gang, man var på vinyl, ikke? Der må man sige, der skulle der også noget arbejde ind over, ikke? Så skulle man også begynde at smøre ærmerne op og tænke sig lidt om. Så længe den der drengedrøm? Jeg vil sige, at i disse masse arbejdsløshedstider, så er det bare om at få strukket det så længe som muligt. Fast arbejde så lang tid som muligt. Hvad rent musikalsk føler I stadigvæk, at der har man et eller andet at byde hinanden? Altså øvelokalet er sådan set vores noget af det lykkeligste. De lykkeligste tider, det er at være øvelokalet og skabe noget ud af intet. Det er sådan set det, hvor det starter, ikke? Og det er også det, man skal huske på. Fordi ja, så kan man godt rejse verden rundt og komme i alle mulige firefarvede magasiner. Men det er stadigvæk der, hvor ens hjerte ligger, det er i øvelokalet og i musikken. Ja, og det er trods alt der, man er de fleste dage i året. Ja, det kan man godt roligt sige.
Det er også der, alvoren spiller ind. Det er også der, vi har de største skænderier. Og de største glæder. Skænderierne er vel nødvendige for nogle gange at komme videre? Absolut. Vi er tit uenige om, hvordan det her det skal lyde. Men vi når altid til enighed og fælles front. Nu talte I om, om videoen Bad Craziness. Og der er det femte mand i gruppen. Ham, som har fået et hundedækken til jul, eller vil få det. Han er ikke klar over det endnu. Torleif på hoppe. Torleif, ja, lad os lige få tre ord om Torleif. Et billede af ham. Har vi et billede af ham? Nej, jeg tror sgu ikke. Har du altid på dig? Du har altid rummet et billede af ham og hans hund. Nej, det kan jeg ikke klare. Så fortæl lidt om det i stedet for at sige. Jo, han er en kær gammel ven, som fulgte os helt fra barns ben af. Og han har været vores turmand, der er vores chauffør, vores lysmand, vores... Alt muligt mand, men han har skiftet kasket hele tiden, så nu er han endt i art department. Men du ser, det er også meget pudsigt, jeg mener ham som starter med at slæve rundt på jeres ski, og han sidder lige pludselig nu og laver tegnefilm og videoer, som matcher dem, som amerikanerne kan lave. Er det ikke underligt? Det er en god ting, simpelthen, at vi kan sådan holde det på et vist plan, så det ikke ligesom tager overhånd. Han sender ikke noget ud, uden vi har godkendt det, og det tager meget lang tid for noget godkendt. Det er en bureaukratisk bane. Den høje D.A.D., den har vi alle sammen fået, så vi har lært at arbejde lidt med højspænding og lysstofrør og pyrotechnics. Meget flot opsætning bag til. Tit er trommeslageren sådan en, man dårligt får øje på. Ja. Er det et krav fra din side? Ja, det er det. Jeg er meget forfængelig. Jeg har faktisk tænkt mig, at jeg skulle have sådan en stor loop på en trommesæt, så kan blive endnu større. De der idéer der, blandt andet til din trommeseng, eller hvad vi skal kalde den? Nu er det en sofa. Det er noget, vi finder ud af, sådan, når vi øver sættet op til turnéen. Finder vi på en masse ting, der skal op. Så der er noget at kigge på. Faktisk er der ikke særlig langt fra, hvor vi sidder her nu til, hvor vi skal over og spille. Det er rigtigt, ja. Vi har fundet en god lille nabocafé her. Eller Hans Otto har fundet. Og hans venner har fundet den her hyggelige café her i Montmartre. Og så er der bare et problem. Vi skal over og høre, hvordan lyden er. Det er rigtigt. Lad os gå over til lyden. Ja. Det var meget højt. Generelt er lidt nede herude af mig. Solo-niveau, ikke? Eller hvad? Generelt niveau lidt ned. Solo-niveau, det skal jeg lige tjekke. Åh, oh, Tannenbaum! Åh, oh, Tannenbaum! Jeg nåede det meget. Løber ventilationen. You are now approaching Venus.
John Rossing, manager, nu har gruppen turneret i Europa-turné i London, England, altså i Tyskland, Belgien, Schweiz, Italien, Holland, og nu altså Belgien. Frankrig. Ja. Ja. Jeg tænkte på, John, vil det være en stor fordel for dig, hvis vi går over til EQ? Faktisk, ja. Dan, hvordan forbereder du så til i aften, Pelle? Vi går ind i et mørkt rum, og så sker der ting og sager. Så går vi ud igen som vores alter egoer, ud på scenen. Over merch!
Oh, très très bien, oui. Très très bien, très bien. C'est méga excellent. D'ailleurs, tellement c'est bien que c'est bon, c'est vraiment repris sur scène de D.A.D. C'est super calme, honnêtement. Ouais. Vraiment un des meilleurs groupes qui existent à l'heure actuelle. Ah ouais, ouais, c'est sans problème. Oui, on va faire le fan club de D.A.D. Ça y est, voilà les premiers membres. Ja, jeg synes sørme, der var gang i franskerne, det må jeg sige. Der var virkelig gang i den. Det er meget, meget rart at se, der kunne laves. Det der, det som på udenlandsk hedder et mosh pit. Det er det der stykke nede foran scenen, hvor folk de hopper rundt i hinanden. Det var virkelig, virkelig rart at se, at det også kommer til fremme. Og så sang de jo med! Det var godt. And now we want to thank our French camera crew and the sound over here. Yes, thank you. Like this? No. Yes, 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 yes. Hello. Merci beaucoup.